Hvad så ham den lange? Du kan ikke fuck med mig. Du kan ikke fuck med mig, ham den lange. Du kan ikke fuck med mig. Jeg blokerer Tornine op med Cutter. Du kan ikke fuck med den her hiphopper. Ham den lange er en killing, og så er han meget mange. Og så hører du pop, jeg hører. Dirty stuff, det er hiphop. Du skal nok ikke se, nu er dyr. Du er nemlig en ung fyr. Man er en ung fyr, indtil man er 50 år. Du er ikke andet end en wangsler. Jeg indholder informationer. Jeg kender din overgang. Du har sunget den sidste sang. Din mulighed kan også slås. Du videre ikke dine venner. Dit liv er et kaos. Jo, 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 jo. Hvad så ham den lange? Jeg læser dig. Du får tæsk. Du får tæsk. Både lyrisk, psykisk og fysisk får du tæsk. Jeg tæver dig ham den lange. Din fangen jyde, må. Din fangen jyde. Jeg tæver dig.